I aftens og eftermiddagens helt store højdepunkt, hvor vi skal hilse på 8 hold, drengene årgang 2003, og også drengene fra Løkke, Ugeløse og drengene fra Rødeskov. Skal vi høre? Har vi nogle tilskuere på plads, og I klar? Skål bare op, Rasmus. Så er der drengene med, kommer ind her. Løkke, Ugeløse. Med nummer 1, Kasper Storgård Albrechtsen. Med nummer 2, Marit Slåbjo. Med nummer 3, André Valentin Schmidt. Nummer 4, Gustav Hjortlund. Nummer 5, Mathias Størensson. Nummer 6, Mathias Bisgaard Sørensen. Nummer 7, Albert Nick Endeborg. Nummer 8, Vikas David Pedersen. Nummer 9, Lukas Søjle Knus. Og med nummer 10, Dan Falke Jensen. Og med nummer 11, Nikolaj Janster. Og under også, der spiller med her til bane 1, og de ser også således med nummer 1, Valdemar Oksenløbe, nummer 11, Magnus Aule, nummer 12, Mikkel Larsen Underbjerg, nummer 13, Benjamin Svargaard Kjurs, nummer 14, Mikkel Larsen, nummer 15, Kristoffer Bak, nummer 16, Michael Kofod Øst, nummer 17, Sarnia Søndergaard Madsen, og med nummer 18, Niels Brask. Rigtig god kamp her på bane 1. Og skal selvfølgelig ikke side til over på bane 2, hvor underholdet stiller med deres anden hold. Holdopstillingen er med, som følger med nummer 1, Sebastian Marigård. Nummer 2, Mads Børn Christensen. Nummer 3, Stine Fabricius. Nummer 4, Nora Vejen Nielsen. Nummer 5, Frederik Løstøj. Nummer 6, Victor Rønberg. Nummer 7, Rasmus Skov. Nummer 8, Sofus Trøjborg. Nummer 9, Tobias Lieber Iversen. Nummer 10, David Rasmussen. Og på Rødeskov Indersten er selvfølgelig også nogle spillere med her på banen. Det er nummer 1, Mikkel Brejdal. Nummer 4, Ulrik Christiansen. Nummer 5, David Olsen. Nummer 8, Asger Stensgaard. Nummer 10, Gustav Møller. Nummer 7, Michael Thomsen. Nummer 14, Lukas Trane. Med nummer 3, Magnus Bak. Nummer 6, Gård Jacobsen. Og med nummer 9, Thomas Mads. Rigtig god kamp,